kigger vi på den her Canadas kamp. Den er vel arrangeret for, at der skal opstå lidt optimisme i folket igen, og at også lidt selvtillid i truppen måske. Ja, det er klart. Altså, hvad skal vi sige, angrebsfodbold, det er helt ligefrem det, vi har spillet mest af de sidste kampe, vel, men det er jo, må man også ligesom tage modstanderen i betragtning, ikke? Bulgarien er et godt hold. Grækenland på udebane er et skræmmende hold, ikke? Fordi de ryger derud af, ikke? Ellers har vi har mødt stærke hold, ikke? Vi har mødt Sverige, som vi godt nok vandt, ikke? Men Italien, ikke? Altså, det vi har også ligefrem let efter de bedste, ikke? Og vi er pulje med Rumænien også, som jeg personligt anser for et af de tre bedste landshold i øjeblikket i hele verden måske, ikke? Og det er klart, hvis vi skal med til Italien, så kræver det en helt utrolig indsats for samtlige spillere, ikke? Og det er som, vi er et lille land, og desværre vi har ikke 4-5 træningskampe til rådighed op til hver kvalifikationskamp, som Italien, Spanien, Tyskland og Frankrig har. Vi må nøjes med Canada, inden det går løs om 14 dage så ofte. På bænken sidder blandt andet den pågående Max Drudal, som til daglig spiller i den tyske Bundesliga for Dortmund, og der er ingen tvivl om, at han vil blive sat på banen i anden halvleg. Ikke mindst, hvis tendensen fra de seneste landskampe fortsætter, nemlig at det danske landshold har svært ved at sparke bolden ind over målstregen. Alt ligger altså til, at det bliver en dansk offensiv fra starten, selvom Michael Laudrup mener, at man ikke altid umiddelbart kan aflæse spillestilen ud fra de personer, som er udtaget. Altså fodbold, det er jo noget med mindst et hold, som har stillet op med 5 angriber og spillet defensivt, og jeg har også set det omvendt, ikke? Altså, det er noget med de enkelte spillers mentalitet til det, ikke? Og hvis man ser sådan nogle hold, som, okay, det er selvfølgelig også nogle af de bedste, som Milan, Real Madrid, Barcelona, Steaua Bucharest i øjeblikket, ikke? Spiller med mange offensive spillere, men alligevel er de alle sammen med tilbage, og det er simpelthen et spørgsmål om mentalitet, og jeg håber, at det her hold har mentalitet til at gøre det samme. Og omvendt, hvis vi ikke har mentaliteten, jamen, så er vi ikke gode nok til at komme med til Italien. Michael Laudrup er i øvrigt netop blevet udtaget til et såkaldt verdenshold, som skal være med til at fejre den legendariske russiske målmand Lev Yashins 60-års fødselsdag. En kamp, der spilles den 10. august i Moskva. Men Laudrup ved endnu ikke, om han kan acceptere den fornemme invitation. Alt afhænger af, om han stadig til den tid spiller for Juventus eller en anden klub. Måske Barcelona. Det er klart, at der har været en vis interesse for Barcelona, og jeg vil også indrømme, at det er en klub, som... Altså, hvis jeg skal skifte fra Juventus, så er det klart, ikke, så vil jeg gerne se en klub på nogenlunde samme niveau, ikke? Og som har chance for at vinde. Og hvis man tager rundt i Europa, så må man jo nok indrømme, at der er ikke så mange, vel? Der er måske 5-6 klubber, hvor Barcelona er en af dem, ikke? Så hvis jeg skulle skifte, så ville jeg ikke udelukke, at Barcelona var noget. Men samtidig vil jeg lige understrege, at på nuværende tidspunkt er der hverken det ene eller det andet lavet, og jeg har ikke taget nogen som helst beslutning endnu, og gør det formentlig først i løbet af en måneds tid. Det er som om, det er altså Sydeuropa. Til at starte på, da du skulle udenlands, der var det blandt andet nævnt, at du eventuelt skulle til Liverpool. Er du blevet fanget af den der mentalitet dernede sydpå? Jeg bliver så forkølet med al den regn der. Nej, altså... Jo, dengang, da jeg var 16 år, og man begyndte at snakke om, hvor jeg gerne ville hen og sådan noget, ikke? Der sagde jeg også Liverpool, eller Anderlecht, eller Ajax, ikke? Det er Norge. Helst ikke Italien og Spanien, det er for hårdt og sådan noget, ikke? Nu har jeg været rundt, og jeg har set, at det ikke er meget, det er ikke hårdere i Italien end det andre steder. Det er bare mere koncentreret, og der er mere disciplin i forsvarsspillerne, og det er derfor, det er meget svært at spille dernede, ikke? Men jeg er ikke blevet forskrækket af de her 6 år, ja. Som du kan se, jeg kan jo stadigvæk stå på mine 2 ben, ikke? Og efter 6 år i Italien, så man bliver altså ikke slået ihjel. Ja, og vil man høre mere om, hvordan det går på Aalborg Stadion lige nu, så kan man åbne for Aalborg Nær Radios transmission af kampen. Her kommenteres kampen lige nu og her af Hans-Peter Rytter og OB's træner Peter Rudbæk. Vi er tilbage i morgen med billeder fra kampen. Tak for i aften.